Så har Orkan været her med det lille kamera her. De har givet mig et par dage her til at teste af. Så kom på biblioteket, være et bedre sted at finde ud af, hvordan Orkan virker. Man kan både have den i hånden, men man kan også bruge brillerne, så dem tager jeg lige på. Bum, simpel. Det kan ikke være sundt for banen. Selv Louise syntes, at det var uheldigt og en uønsket komplikation, at Izzy var blevet gravid, tror I. Hun bliver ved med at arbejde, spurgte hendes mor, hvad hun havde frygt. Simpelt. Hallo. Tog vi bare en selvfølgelig bog. Tror vi, hvor vi har den i hånden. IT-forventningerne. Nogle havde som sædvanligt skrevet til en kiosk under dækning til min ampere. Og når man skulle stoppe den, så var det bare en hånd. Nu fandt vi en helt anden bog på noget med noget arabisk, så det prøver vi da også lige. JH less than 1 and 5, SL equals 14 plus 4.9, 1950. Jeg er i hvert fald allerede rimelig solgt i den her lille bandit her. Ret imponeret over, hvad den kan, og især når det gælder bøger, den oversætter det til engelsk, selvom det er fremmedsprog. Og ellers så har taget hvilken som helst bøger, og den læser det bare fint op. Altså, der er ikke noget der. Og det er bare så hurtigt med sådan en her. Det er helt vildt.